Kampen der gik under betegnelsen Slaget om Thy. Det var første gang ens minde, at et fodboldhold i Thy spillede i samme række som Thisteds første hold. Så publikum strømmede til Hørdum Stadion. Nu skulle de have dem fra Thisted. Og Kolby Hørdum, nyoprykkere i Serie 1, skulle altså blive de første i mange år, der skulle prøve at besejre Thisted, nedrykkerne fra Jyllandsserien. Og tonen var skarp allerede fra starten. Grimt frispark efter kun 5 minutter mod Kolby Hørdums anfører Ove Andersen. Gult kort og 10 minutters udvisning til Thisteds Lars Lykke. Så der spillet et kvarter. Thisted, altså i de røde trøjer, havde den kraftige vind imod sig, og det skabte problemer ved målspark. Nummer 7 Henrik Riis til Ivan Immersen. Og 1-0 til Kolby Hørdum. Stor jubel blandt de omkring 700 tilskuere. Ivan Immersen mellem venner og fjender. 1-0. 4 minutter senere frispark til Kolby Hørdum. Anders Emil Jensen 2-0. Flot sparket af Anders Emil Jensen. Ingen chance for Jan Christensen i Thisteds mål. Thisteds største chance kom et par minutter før pausen. Per Christensen, men flot af Kolby Hørdums målmand Erling Jensen. 2-0 til Kolby Hørdum ved pausen. Så er vi i anden halvleg. Thisted i gennembrud i højre side. Bolden ind til Michael Tinggaard på kontraen. Får den her. Og så er Thisted reduceret til 2-1. Michael Tinggaard på kontra. 2-1. Der var en fantastisk opbakning for Kolby Hørdum blandt publikum, og de begyndte at øjne en sejr, selvom Thisted fik reduceret. Og Kolby Hørdum var faktisk nærmere 3-1, end Thisted var på 2-2. Nummer 12, Carsten Søndergaard, med en god redning af Jan Christensen. Og her brænder det på igen hos Thisted. Der er få sekunder igen. Slutsignalet 2-1 til Kolby Hørdum. En klub uden for Thisted har sat sig på fodboldtronen i Thy. Glade tilskuere. Sejren er hjemme. 2-1 til Kolby Hørdum over Thisted. Men hvordan var det så at tabe til Kolby Hørdum? Ja, vi vil nok ikke gå så meget ud i morgen, som vi ellers vil. Nok blive lidt mere indendørs. Ellers så... Det er jo ligesom lokalopgør, det skal være det her. Men I tager dem næste gang hjem så? Ja, det gør jeg i hvert fald. Det er helt sikkert. Det bliver bare lidt større. Håber jeg. Er det noget specielt at vinde over Thisted? Det er selvfølgelig specielt, jo. Det er jo været det førende hold i Thy igennem mange år. Og vi har da set frem til den her kamp også, men det er da spændende. Det var en rigtig god kamp, synes jeg. Kanonkamp af lokalopgør. Og vi tager resultaterne. Kolby Hørdum Thisted 2-1, Hammerum Herning KFUM 2-1, Herning Fremad Silkeborg 0-0, Thyborøn Lemvig 0-3 og